God dag, mit navn er Enz, og i dag er det endnu en gang tid til at gå endgame i Valiant Hearts The Great War. Hvad lavede vi sidste gang? Jeg synes, det var nogle dage siden, jeg sidst har filmet det her. Vi var her. Det var første verdenskrig. Jeg er franskmand. Jeg har en hund. Cool. Jeg ved alt, hvad jeg har brug for, jeg ved nu. Nej, seriøst. Hvad lavede vi her? Eller hvad lavede vi sidst? Jeg skal også lige nævne, hvad hedder det, at jeg begynder at rappe nu. Jeg skal den vej. Der er kanoner. Fantastisk. Jeg skal lige nævne, jeg har en blist på indersiden af min kind. Lige ved kindtanden. Og hvad? Oj, gud. Hey, jul. Gør det med dig. Så hver gang jeg snakker, så gør det vildt ondt, og det er bare virkelig irriterende. Det har ødelægget næsten hele min weekend. Eller først, det var godt nok først i slutningen af weekenden, den sådan rigtig kom frem, men det er sådan... Goddammit, man. Jeg var i tvivl om jeg overhovedet ligesom kunne filme noget. Og jeg drak også lige en energidrik, lige inden jeg gik i gang med at filme, men det, sådan, det gjorde det ikke meget bedre. At, altså, får man ikke blister, fordi at man spiser sukker, det tror jeg vist nok. Og så selvfølgelig drikker man en energidrik, som der er fuld af sukker, og så... Goddag, det er tandlægen. Nej, det er det ikke. Det er amerikaneren. De er ikke fri tandlæger. Træer. Den retning. Ting. Hvad ved jeg? Hvad sagde han? Undskyld. Møllen. Okay, målet er... højre for møllen og nord for træerne. Og på den måde, jeg tror nok, det er det, ja. Og så skal jeg så skaffe et hjul for ligesom at få... Jeg tror nok, jeg skal få kanonen til at fungere, men... Hvorfor sker det? Er der ikke mænd, som der sørger for det? Jeg er ikke en kanonmand. Jeg er fransk mand. Kan jeg bruge den til noget? Eller det er selvfølgelig skuddene til... Ja, det er rigtigt. Jeg har altid glemt, at man skubber. Hund, flyt dig! Kan ikke bare trille? Jo, godt. Physics. Godt lavet. Måske som der var mere den retning lige inden jeg går videre. Nu er selvfølgelig også i... Åh, jeg er her. Kan jeg grave det ting her måske? Igen, hvad er nu, jeg graver? Sådan der, ja. Vi fandt et skab. Gud, vi fandt sgu et skab. Hvad er det her? Nøgler! Åh, ja! Vi kunne ikke komme videre der før. Måske kan vi komme videre nu. Og herop har vi ingenting. Fantastisk. I den tidligere video, hvor jeg snakkede omkring både ADHD og autisme og så videre, rigtig mange af jer mennesker virkede til at... Nej, hund! Giv mig nøgler! Min! Rigtig mange... Jamen, altså nu sagde jeg ligesom, at hey, sig lige tilbage, hvis I synes, det er hyggeligt at snakke omkring alverdens rige land og så videre. Rigtig mange sagde, at ligesom, det var ret cool gjort og så videre. Der var en person, som der sagde, at det var cool nok, jeg ville snakke om, hvad jeg ville og så videre. Men det var fucking irriterende, at jeg blev så nemt distraheret. Hvilket selvfølgelig var det, der fik mig i gang med at snakke om ting og så videre. At jeg blev distraheret af ting og sådan noget. Jeg kan ikke gøre ligesom Aaron fra Game Grumps. Hvilket lidt, altså det er jo lidt Game Grumps, der inspirerede mig til ligesom til at lave Let's Play videoer og snakke omkring alverdens ting og så videre. Fordi at de jo to dudes, der sidder og snakker omkring et eller andet, nemlig mens de spiller. Og så, og Aaron han kan, nej jeg tror ikke den skal være der. Jeg tror det store hjul skal være der måske. Ja, ja, okay. At ligesom han kan finde ud af at snakke og være god til et spil, mens han samtidig spiller. Eller ligesom snakker om et spil, snakker om et eller andet, mens han spiller. Jeg skal prøve at jeg kan kaste den der ned med måske. Hund, kom her. Tag fat i hund og kast den op. Jeg vil lige se om der er et eller andet den retning måske. Men det kan jeg ikke finde ud af. Snak omkring et eller andet og være god til et spil. Der bomber jeg til gengæld. Kan jeg ikke? Nej, det kan jeg ikke. Hunden, du kan til gengæld. Godt. Ja, et. Fantastisk. Og der var måske ligesom, episoden var sådan 20 minutter eller sådan noget. Og jeg brugte nok sådan de første 10 minutter på at snakke omkring med ADHD og har jeg mod autisme. Og det er også lige meget om jeg har eller ej. Så længe jeg er glad for, hvad det er, jeg laver. Er det håndgranater? Jeg ved ikke, om det er for praktisk at... Lad os nu lige prøve at se, om jeg kan finde ud af det. Men så igen, jeg skal ikke bruge den her episode på at snakke omkring, hvad jeg snakker om i sidste episode. I kan bare se sidste episode, selvfølgelig. Bum! Fuck Greenpeace. Jeg har været jul. Ikke fuck Greenpeace. Jeg har faktisk en badge, som jeg fik fra Greenpeace på et tidspunkt. Fordi de var hyggelige at snakke med. De der facer der. Ja, det er måske noget, vi kunne snakke om, det ved jeg ikke. Men de der facer, som der er på gaden. Og det her skal gøre julet, selvfølgelig. Det er sådan, de er hyggelige at snakke med og så videre, men det er ikke altid lige, at man har tid til det, men man vil selvfølgelig gerne være venlig at snakke med dem. Så det er de der mennesker, der ligesom er sådan, hey, kunne du tænke dig at støtte de gule æren, eller hvad fanden er. Og det er sådan, jeg vil gerne, men jeg har ikke lige penge til at kunne. Respektfuldt sagt. Skal jeg lige se, om jeg kan skyde den her først. Jeg skal få den ind. Sådan der. Lock the load! Hvad var det han sagde? Det var højre for møllen, nord for træerne. Var ikke sådan det var? Jeg tror det var sådan det var. Lad os lige finde møllen først. Der er mølle derovre.
Ja, nå, så kommer den der selvfølgelig. Højre for møllen. Nord for træerne. Nu skal vi finde træerne. Er det træerne? Det ligner meget træerne. Eller skal jeg bare blive ved, indtil jeg finder træer? Vi har møllen. Højre for møllen. Nord for træerne. Og jeg tror bare ligesom, det er bare her. Så må det bare være her. Bum. Var det her? Jeg håber, det er der. Og jeg ramte noget i hvert fald. Jeg håber, det var... Cannon firing enabled Freddy and his regiment to reach the rear line unharmed. Awesome. Godt lavet, Freddy. Yeah. The military hierarchy heard of their feats in battle and decided to decorate the two friends for their bravery. Emil received good news from Anna. Carl was recovering nicely. He was even walking again. Cool. Meanwhile, the battle for Verdun only grew longer and bloodier. The death toll was staggering. 70,000 per month. Ooh. Almost one Frenchman and one German every minute. Jesus. It went on for 10 months, day and night. Hvad var det? 70,000 døde om måneden i 10 måneder. 70,000 gange 10. 1916. Emil's squad was sent on a mission to take back Fort Douaumont, a strategic point in the German defense. Hvad laver jeg der? Tilgjort. Slottet. Jamen sikkert. Lad os være sol. Lad os være ridder, naturligvis. Så hvis vi lavede det, det virker som om ligesom generalerne, de er ligesom, åh, der skal angribe der eller der eller der. Ligesom i den der Hitler-film, der undergang, hvor han er inde og står og råber over kortet og så videre. Så står jeg der. Jamen, cool. Jeg har ikke min medalje på mig. Jeg fik vel en medalje, gjorde jeg ikke? Jeg håber, jeg. Nå, okay. Men hvad er det, vi skal? Skal jeg bare føre? Jeg fører bare den. Okay, cool nok. Men jo, de der facer der, jeg ved ikke, om jeg kan snakke om det nu, før der sker eller andet, det kunne jeg forestille mig. Åh nej, der er miner sikkert. Ja, det tror jeg, der er. Jeg tør ikke rigtig gå derud. Jeg tror, der er miner her. Jeg tør ikke engang at grave nedad. Nej, det burde jeg ikke have gjort. Åh nej. Åh gud. Jamen, skal jeg bare gå over så? Jeg tror, det er det, og så en af dem skal jeg vel grave nedad så. Eller var det det? Jeg tror, hvis bare det var det. Okay. Så er du bare lige for at nævne, at der er miner her omkring. Cool, jamen vi dør ikke af dem, men godt at vide. Ligesom med de gule æren. Vi får ikke rigtig meget ud af, at de er i live eller ej, men godt at høre, at de er. Eller de snart er. Eller de er snart døde. Anyway, det var en joke, der ikke rigtig fungerede. Hvad er det? Jeg skal i dag ind på en eller anden måde, men der var ham der dyrten der, som der har ammo ind i sindssygt. Hvordan helvede var det gjort? Jeg skulle kaste den mod ham, kunne jeg forestille mig, men jeg har ikke noget at kaste med. Hund, kan du ikke... Du kan ikke hoppe dernede. Nå, det er den knap, det er derfor. Jeg klikker på det forkerte. Hund, hvor er du? Hund i? Hvor fanden blev den af? Den forlod os bare. Hey, jeg sagde jo, der var en af de her, der var en tunnel. Og der er gas dernede. Hvordan helvede får jeg det her gjort? Oh, shit, okay. Åh gud, shit. Alt det her gravningsværk og så videre, det er måske meget hyggeligt og så videre, men jeg ved ikke, hvad. Inden de her gravningsting, så bliver jeg død. Se, hvordan gør jeg nu det her? Ja, gud, det kunne jeg ikke gjort. Jeg sagde det jo. Jeg ved, hvad fanden ud af nu i hvert fald. Og nu bliver jeg bare efterladt her, klart dog. Det kan også komme lande om her, så finder jeg en gammel skovl. Gør jeg lavet, ligesom i Minecraft. Bortset, jeg har en... jernskål i forvejen, så jeg kan ikke bruge for en træskål. Men jeg takker for ideen. Men bare lidt hurtigt med det der med facer, nemlig jeg kom ud for en situation her den anden dag med en af de der facer, hvor hvad hedder det, at hun jeg skulle hen til en anden papirbutik eller sådan noget, fordi jeg skulle skaffe sådan gamle mapper eller sådan. Hey hund, det er her du kom ned. Nå, okay, det er derfor jeg ikke kunne finde dig.
Og hun spurgte mig så ligesom meget, meget kort. De skal altid ligesom stille sådan nogle spørgsmål. For, hey, hvordan har du det med røde jakker eller sådan noget? Og så, jamen, du skulle, hvad hedder det, måske være fan af Røde Kors eller sådan noget, fordi de har røde jakker på. Hvad ved jeg. Hende, hun spurgte mig så, hvis du kunne være et sted lige nu. Jeg gik egentlig bare ned ad gågaden, eller ned ad Københavns Strøget. Og jeg vidste lige, hvor jeg skulle ind, så jeg gik lige ud. Og hende, hun nåede lige sådan at gribe mig på en måde og sagde, hey, hvis du kunne være et sted, hvor ville du så være? Og så uden egentlig at stoppe op, så sagde jeg bare til hende sådan, i den butik lige derovre. Og hun nåede engang at sige noget, for at jeg forsvandt igen. Hun... Goddag, og så dør den ud! Og så kan jeg komme forbi, selvfølgelig. Fordi han er en hundelsker. Det er godt, når tyskerne er hundelsker. Hitler var hundelsker. Det var vist nok hans bedste ven, skulle jeg mene. Alle de nazister, der havde lyst til at være gode venner med ham, så valgte han en eller anden hund til at være... En eller anden hund. Valgte han en hund til at være sin bedste ven. Så hvordan gør jeg nu? Nå, nu skal jeg vel bare op og så slå ned. Gør det. Fuck dig, din nazist, der ikke er nazist, fordi nazisterne er ikke opfundet endnu. Gør noget! Jamen, hvad skal du gøre? Nu skal jeg vel herop. Og så se, hvad den her gør. Ah, den, okay. Den får røg igennem herop. Og som får røg op til ham, selvfølgelig. Og nu får jeg mursten ud af det. Nej, en taske. Men, godt lavet alligevel. Til ære for, at du er vores nye blikkenslager, så får du en taske. Den ultimative VVS-taske. Så kan jeg vel... Kan jeg tage fra den her så, eller kan jeg kun skubbe den? Fordi at jeg skal... Okay, der er mange ting at gøre her. Jeg tænker ligesom på, at jeg selvfølgelig skal få ovnen til at fungere, men kan jeg bare gøre det selv? Nej, det kan jeg nemlig ikke. Jeg tænkte nok, der var et eller andet i det. Og den her kan jeg... nej, hund, gå med dig. Og den her kan jeg skubbe. Er det den her, hvor jeg skal skubbe den? Jeg ved det ikke. Vent, okay, prøv at se her. Han havde en flammekaster derovre op nemlig jo. Hvis jeg lige flytter den her først, og så går jeg herhen. Jeg trækker den ned. Så skal jeg vel putte den derpå. Men jeg vil også lige se herinde om, ja. Okay, jeg er med. Jeg tænker mig om. Altså, det er en af de få gange, jeg faktisk gør, men lad os se, hvad jeg finder ud af. Op her. Han brænder den! Og så forsvandt den ellers. Okay, så det er ikke det, jeg skal gøre. Jeg leder efter fuld skam sådan. Jeg skal måske bare putte den her på, så hvis jeg skulle få fat sådan der. Er det rigtigt? Jeg håber det virkelig. Fordi så sætter han jo nemlig ild til den. Hæ? Eller skal jeg sætte en... jeg tror, jeg skal sætte fuldskræmset foran den, det er derfor. Så sætter jeg ild til den, og samtidig også den her. Op, det var ikke meningen. Jeg har bare rykket en lille smule til side, men okay. Åha. Så ja. Sådan der, lad os se om det virker. Kom så. We don't need the water, let the fool of skramsel burn. Burn fool of skramsel. Nu har jeg fået mig en flamme. Eller et bål. Et transportabelt bål. Jeg kan godt mærke, at min kind begynder at distrahere mig rimelig meget. Med smerten og så videre. Men ja. Man må øge for skønhed. Lide for skønheden, hvad siger man? Jeg ved det ikke. Nu har han da død i hvert fald. Han lider. Jeg ved, om han også bliver skøn. Lider for skønheden. Haha, det er sjovt. Hvor skal vi hen nu så? Noget siger mig, at jeg skal skaffe det der dynamit deroppe, for jeg skal se at bruge til et eller andet. Huni? Ja. Huni, du skal nok... Vent. Ja, det skal du. Den tager den. Jeg så, at du ikke bliver brændt. Det håber jeg seriøst ikke. Nej, okay, godt. Jeg troede lige et øjeblik. Ham der med flammekasterne, han venter bare på ting at brænde virkelig. Og nu er ham. Wow, fantastisk. Hvis nu... Fucker det der op. Awesome. Skal vi lige. Giv mig en dynamitstang. Mange tak. Er der en form for slik, der hedder det? En dynamitstang? Det kunne jeg forestille mig, der er. Det er som en tivoli-stang, og så den er rød. Den ligner en dynamitstang.
Wow, shit. Nej, hund! What? Er du sindssyg, hund? Hund, lad være med. Jeg må da springe i luften, inden han dræber min hund. Åh, gud. Ramte det. Bum. Nej, okay. Hund, jeg bruger for dig igen, inden du bliver brændt op. Fucking tysker, ikke brænd min hund. Ah, mange tak. Lad os se, om jeg kan ramme. Hund, du fucking passer på, det gør du. Åh, det er derfor. Sådan det, ja, jeg skal sende den først. Ja, men selvfølgelig. Det er anden gang, jeg har det problem med freaking dynamitsting, at man skal tænde den først, inden at inden de springer i luften, selvfølgelig. Hund, kan du komme derhen først? Jeg tror, du skal noget andet. Nå, du skal der. Okay, godt lov. Fint. Hvad får vi så herop? Ah, jamen selvfølgelig. Hund, hvis du distraherer ham, så kunne du være badass. Sådan der. Død i din stam. Eller dog ikke din stam, men død i hvert fald. Hvor er nu henne? Nu går der virkelig sådan Metal Gear Solid i den. Jeg ved ikke engang, hvad jeg laver her. Jeg går bare rundt og finder armbånd. Og der er en eller anden tysker deroppe. Kan jeg kaste den op til ham? Håber jeg synes, jeg kan. Ja, igen. Jeg skal jo tænde dynamitstangen, inden den virker. Ej, men tyskeren står sådan deroppe og ser sådan dynamitstangen sådan op. What the fuck er det? Åh, gud. Har jeg fucket mig selv nu? Jeg tror, jeg har... Nej, måske ikke. Hvad finder den? Ingenting. Er der flere tyskere? Nope, det var det ikke. Og der er noget skæbne. Trist. Wow. Bum. Okay, nu finder vi frem til et eller andet. Ja. Jeg skal bare hernede. Nu er det sådan, nu begynder spillet at være sådan meget det der, bare platformer, hvor det ligesom er bare frem, og jeg kan se, klokken er ved at blive mange, kan jeg se. Hund, du skal herhen. Nej, sådan, godt lad. Og jeg skal igennem her på en eller anden måde. Jeg tror det er fordi, jeg skal, Ja, okay. Den begynder at blive sådan meget platformagtig, hvor jeg ved ikke rigtig sådan, hvad jeg skal snakke om, og så videre. Hund, kom tilbage her, før du bliver sprunget i luften. Men jeg skal se, når du, sådan der, gør det noget? Bum. Ja. Det gjorde ingenting. Trist. Men jo, no, vi kommer nok til et eller andet på et tidspunkt. Jeg tror også, det er fordi, jeg tør ikke rigtig at snakke alt for meget, fordi det er sådan, det går ondt, når jeg snakker. Gør det noget? Det gjorde noget. Okay, godt. Jeg er lige bange for, at jeg bare prøvede mig frem at skille ingenting, men godt lavet. Nå, hund. Du skal selvfølgelig. Eller? Ah, for helvede, nu skal jeg også... Honey, du er da også en... Tak. Videre. Sådan der. Gør jeg lad. Jeg skal komme afsted. Jeg er amerikaner. Eller amerikaner. Nu må vi komme til et eller andet. Tysker generaler! Træk i håndtaget. Forkert håndtag. Åh, gud. Åh, gud. Ja, nu må jeg se, hvor langt jeg kommer med det her, så. Anyway. Det er sådan en situation her, som Sherlock Holmes, han altid finder sig i, eller sådan noget. Er det ikke? Jeg ved ikke. Det her spil foregår sådan omkring den tid, så ja, ja, jeg skal ikke kunne sige hvad. Anyway, jeg tror, jeg bare vil stoppe den her video her. Tusind tak, fordi I så med. Når jeg siger Sherlock Holmes, så mener jeg sådan de der med Robert Downey Jr. Jeg mener ikke de der med ham der, Benedict Cucumber, eller hvad den hedder. Ja, jeg ser ikke den serie. Fordi jeg har ikke tid til det, stort set. Så anyway, jeg håber I kunne lide den her video. Tusind tak, fordi I så med. Nu skulle der ikke være lige så meget snak, som jeg plejer. Men min kind hader mig. Så i hvert fald tusind tak, fordi I så med. Og så ses vi bare så mere næste gang. I må det godt. Pas på med, at I ender i situationer, som Sherlock Holmes han også ender i. Tror jeg. Jeg ved ikke. Jeg ser ikke så meget Sherlock Holmes. Magnus.